Velkommen til Fondant TV fra Kageoplevelser. Jeg hedder Mikkel, og jeg vil teste den her Sugarcraft Gun, som man både kan lave græs, border med mere. Her har vi pistolen, og her har vi skiver, hvor man kan lave forskellige ting med. I dag har jeg valgt at bruge en græsskive og en skive til border. Jeg tager min pistol, så tager jeg lige låget af den. Sådan der. Og her der kan jeg indsætte min fondant. Jeg har valgt en fondant fra Sweetart, og jeg har lige givet den lige 2 sekunder i mikrobølgeovnen, så den er blevet rigtig lækker og fleksibel. Man skal passe på med at putte hård fondant ind, det kan den simpelthen ikke klare, så det kan være en god ting lige at give den en tur i mikrobølgeovnen. Man skal også tænke i, at for at hjemmelavet fondant, det kan være lidt fedtet at bruge, så det fungerer altså bedst med købefondant, men altså det andet skulle også kunne virke. Så er vi klar, og jeg laver en pølse, og den skal gerne være rimelig tynd, så den kan komme ned i pistolen. Sådan. Tror jeg, det er deromkring. Så kommer vi ned i. Sådan her. Og jeg fylder den sådan cirka helt op. Det bestemmer man selv. Så putter jeg græsskiven på. Og så putter jeg låget på den. Og så er vi simpelthen klar. Jeg tager lige stemplet og kører helt ind, så den er klar. Og så er det simpelthen bare at arbejde sin fondant ud. Det er ikke sådan, når det hele falder fra hinanden. Og her undervejs, der kan jeg lige skifte skive. Jeg skifter til en skive, hvor jeg vil kan lave en fin bord med. Sådan der. Og så er det simpelthen bare at trykke ud igen. Ja. Og hvis man så også lige skal have det helt fra hinanden igen, så er det simpelthen at tage det her. Så kan man køre stemplet helt ud. Fjerne toppen. Sådan der. Og så er det simpelthen meget let at rengøre. Det var så alt fra Fondant TV den her gang. Jeg håber, det kunne bruges. Kan I have en rigtig god dag.